Ja, Tilde hjælper. Ikke? Ja, hun hjælper Magne. Jeg sagde til Magne et eller andet med, jeg sagde til Magne, om jeg skulle hjælpe. Ja. Og det var Skar, der lå på, så lavede hun tegn for at hjælpe. Ja. Nå. Hvad så? Du får papiret, Guy. Du kan få papiret. Det er være, vi andre skal til at være lidt mere aktive med tegn og tale, eller hvad hedder det? Det kunne I nok være. Skal I det til Magne? Nej, det var fint. Nej, hvor er de fine. Nej. Nej. Det er jo et næsehorn og en løve og en tiger, tror jeg. Det er et puslespil. Jeg vil lege. Du kan lege med det sammen med Magne. Må du lære Magne, hvordan man skal? Ja. Er du færdig? Det er mest af dig, der gider det. Det var godt, du er færdig. Skal du ned? Kunne du lige se her? Tilde, du bliver den over ved Magne. Ja, I kan låne en hver. Ud til Guy for løve. Løve, løve, løve. Og så papiret til, det kan Guy få. Ja, den er flot. Ja, du kan bare lægge på bordet. Ud, du skal. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Bum. De sidder ikke rigtig fast. De skal bare ligge ved siden af hinanden. Her er en pop. Sådan der. Sådan der. De der buer skal vende ind mod hinanden.